alle sammen, velkommen til den her video. I dag vil jeg lave en, hvor man kan sætte lys til at pynte. Altså lys til at stå ind på bordet, når man gerne vil have lys. Det bruger vi tit nemlig. Og så har jeg fundet en her, jeg godt kunne tænke mig at lave, så det gør vi bare. Det jeg vil bruge, det er sådan et agtigt noget til at have det på, og der har jeg valgt den her hjerte en. Den synes jeg var rigtig nuttet, og sådan heller ikke så stor igen. Og det, jeg havde tænkt på allerførst at bruge den her, men den er nok alt for stor. Og sådan, man kan bruge to lys. Og de to lys, jeg bruger, det er dem her. Jeg ved ikke lige, hvor de er fra, for jeg fik min fødselsdagsgave fra en af mine venner, der hedder Astrid. Hun er rigtig sød og gav mig min gave. For jeg holdt fødselsdag, så ja. Jeg sætter dem her sådan på skrå-agtigt. Og med en bue, der sætter jeg ind, og lige bund sætter jeg ind. Sådan der. Så det jeg også har tænkt mig. Selvfølgelig skal jeg også bruge til at kunne tænde med. Men så det jeg også bruger, det er sådan en sten her. Fra disco. Ja, disco. Og det er sådan nogle rigtig prøver at tænde op. Det er sådan nogle rigtig pæne sten, der er gennemsigtige. Det kan I godt se. Dem kan jeg rigtig godt lide. Og dem har vi købt, jeg kan ikke huske, hvad de koster. Okay. Men vi har haft dem i lang tid i rum, sådan til, når vi får til at have lys her. Og så til, hvad der nu, når det er, vi får gæster, har vi sådan nogle firkantede glas-agtige nogen til at have lys på. Og så putter vi så sten der på. Så putter jeg putter ikke bare hele den her håndfuld ned. Jeg tager lidt her i min hånd, og drysser lidt ud over det hele. Og så kan I selv bestemme, hvor meget I gerne lige vil have. Og se det, hvad I gerne lige vil have på. Men jeg tager den bare her, og så lader den hoppe ned, fordi så ligger de alle mulige forskellige steder. Den lader lige resten falde ned. Jeg har ret mange lige her. Så er lige lidt flere. Nu er vi til at tage ret mange. Nej. Hvor blev det af? Ej. Den var jeg lige nede efter med. Der var den. Der faldt lige en på gulvet. Og lægger sådan lidt forskelligt. Skal jeg lidt mere herovre bag lyset. Bare til at få det sådan lidt rundt omkring, så det pynter rigtig meget. Men det her er så det, jeg kunne tænke mig, for jeg synes, det pynter rigtig meget om den orange en. Jeg har nemlig haft den tændt her et par gange. Og så, hvad det nu, så giver det sådan en rigtig orange farve, og det kan jeg godt lide. Jeg skal lige have lidt her. Jeg vil helst ikke have så været sådan en stor mellemrum i det hele. Så jeg tager den lidt rundt omkring. Det er lige for det for mange. Ja, det er det. Jeg tager lige alle de her sten op igen. Alt for mange. Det mener jeg bare ikke. Det er mere. Sådan der bagefter. Så når vi alle sammen op igen. Hvor er det varmt at stå herinde. Hvad? Jeg har lige haft det der lys tændt også lidt.
Og jeg skal måske også op på Lykkens Lille Camping i morgen, for vi skal op besøge nogle fra min familie og så nogle andre. Nu putter jeg mig ned sådan her. Så lad mig hoppe lidt rundt, hvad I gerne vil. Så det kan lidt se lidt forskelligt. Jeg tager lige nogle af dem fra. Fordi det ligger nogle gange lidt klummer. Den så skal vi have lysene i. Den skal vi have til at stå her. Så har jeg faktisk gjort det. Men jeg mener, at de her sten her, de er ret dyre. Her på Disco. Det er sådan en gennemsigtig sten, den her. Så vi ser, den er faktisk ret stor. Den kan få nogle forskellige størrelser. Den er faktisk rigtig stor. Og så hvor tyk den også lige er. Så jeg får nogle penge. Men man kan bruge dem flere gange. Så tænder vi dem lige her. Nej, ved du hvad, hvis nu går lyset her. Ja, okay. Det er blevet mega pænt, synes jeg. Aldrig lege med ilddagen. Husk at like og subscribe, så ses vi en anden gang. Hej!